Jeg har lige fået det her. Jeg tror ikke, jeg bliver populær. Så skal jeg ned i kælderrummet her. Så simpelthen er der er så uhyggeligt dernede. Bum, bum, bum. Okay, kør den der vej. Er det det? Nej. Nej. Det er lidt kaos det her. Hej alle sammen og velkommen til min kanal. Jeg skal flytte. Så jeg tænker, at jeg laver en flyttevlog, hvor jeg tager lidt med på rejsen. Også med indretning og sådan hele forløbet. Lige nu er jeg i gang med at pakke det sidste flytte, man skulle være her nu. Og jeg er selvfølgelig ikke helt klar. Så det bliver sådan en lidt rodet flyttedag. Min mor kommer og hjælper, og min søster og min jæs. Jeg begynder at være lidt tomt. Det er lidt mærkeligt. Flytter længere ind til byen. Det bliver mega dejligt. Her har vi så nogle af de ting, jeg har pakket. Shit, hvor har man for meget tøj. Planten skal med. Det der skal med. Et skab. Så de her kasser. Jeg kommer altså til at savne min udsigt ned til stranden her. Nu begynder der altså at være helt tomt. Nu siger jeg farvel til den her dejlige lejlighed. Og her er der blevet taget mange billeder. Mine malerier, de må lige komme på et andet tidspunkt. Hej hej. Okay, nu havde jeg faktisk lige glemt jer. Nu er jeg kommet på plads i min nye lejlighed. Eller på plads, det er for meget sagt. Jeg er i hvert fald i min nye lejlighed. Og nu er vi i gang med at sætte det hele på plads. Her har vi min altan. Som vi kan se, vi er ikke helt kommet på plads endnu. Her kommer man ind i min stue. Her har jeg så et lille værelse, som jeg kommer til at bruge til stue. Fjernsyn der. Her kommer så til at have en sofa. En lille hygge stue. Nu ser vi lige toilettet her. Der er vaskemaskiner, rosebad. Og her har vi mit værelse. Hej. Hej. Det er min søster og min lille nevø i maven. Det var det. Det var lejligheden. Nu tror jeg, jeg vil pakke alt ud her og drikke noget kaffe. Vi indviger lejligheden med et glas. Endnu. Så hyggeligt. Okay, jeg synes, du råder sådan noget. Nå, nu begynder det at lide noget. Emily er kommet og hjælpe. Og så må jeg hjem. Vi har faktisk kommet virkelig langt på en dag. Der er allerede kommet nogle nipse ting op. Nu skal vi bare lige have det her ud. Så nu skal vi... IKEA. Woo! IKEA-testen. Vi har virkelig fået meget. Ja, vi tog lige noget aftensmad. Man har altså ikke været IKEA, hvis man ikke får de her. IKEA's kødboller. Jeg har købt tre sådan nogle her til havregryn, mel og sukker. Så har jeg købt to glas ud til toilettet. Sådan en badmåtte, det hedder. Og en anden måtte, skomåtte. Håndklæder er små, og jeg kører sådan en beige farm. Kører du beige farm? Ja, okay. Er det ikke? Du kan slet ikke fornemme heller ikke på det tøj eller noget. Vi er næsten i mål ved... Vi har næsten klaret den. Hvad koster vi? Det var da dyrt, hva'? Nu har jeg mig igen her fra mit nye køkken. Jeg har stadig jakke på. Jeg har faktisk fået super, super meget ud af den her første flyttedag. Og nu vil jeg altså sige godnat for i dag. Jeg skal sove i min nye lejlighed for første gang. Jeg skal tidligere på morgen, og så skal jeg... Fuld sko på arbejde igen i morgen. Godnat, og så ses vi igen i morgen. God morgen. De her sokker, de er så dejlige og bløde. Jeg har købt dem i normal. Det her er min første morgen i min nye lejlighed. Der sidder jeg. Jeg bruger bare mine havemøbler, indtil jeg får mit bord. Og jeg har bagt den første portion sirboller. De bliver sådan lidt brændte. Nu har jeg lige min veninde forbi på besøg. Og så ringer det lige, fordi at bordet er her. Nu skal vi ud og bære det op, og vi håber ikke, at det er alt for tungt. Jeg har fået bestilt sådan et rundt træbord fra nettet, så jeg håber, at det passer ind. Okay, det er det klart. Kan vi ikke bare gøre sådan her? Yes. Bare sæt det ned. Så er der bord. High five. Ja. Vi har sat benene på, og så nu skal vi vente om. Jeg håber, at det er sådan, at det er. Er vi klar? Okay, her har vi bordet. Det er så ret her, fordi det, der går ind, er det første gang, at jeg laver aftensmad i den nye lejlighed. Eller Emma laver faktisk aftensmad. Det begynder at være rigtig hjemligt. Så mangler jeg herinde det lille lampe, og så er det stolene, som kommer i morgen. Og så vil jeg have sådan en lille rullebord til sådan en glas og sådan noget. Så lige finde ud af, om jeg kan lave den smart med jakke, hvor jeg kan hænge dem. Bon appetit! Bon appetit! Hej alle sammen. Det er fjerde dag af flytningen, og det er min fjerde dag i min nye lejlighed. Jeg føler mig mega hjemme. Jeg synes, det er dejligt. Der er roligt. Jeg trives godt med at bo alene. Det er jo første gang, jeg gør det. Og nu er der lige kommet stole. Indtil videre har jeg siddet på sådan her...
helt tynde altanstole, de er ikke så gode at sidde i. Går aftes, så fik jeg faktisk også købt en sofa og sofabord. Så det eneste, jeg sådan rigtig mangler, det er lige et tæppe under sofaen og et fjernsyn. Så skal jeg over i den gamle lejlighed igen og hente to lamper og sådan nogle små ting. Så jeg faktisk ved at være på plads allerede, så det er gået meget hurtigt. Nu glæder mig til at vise jer min stole. Prøv at se, hvor fine de er. Og jeg synes bare, de passer så godt lige her. Og det passer ret godt til bordet. Jeg var lidt bange for, at det endte mig alt for højt eller for lavt, eller farven slet ikke matchede. Men det synes jeg, det gør meget godt. Hej alle sammen. Nu er det faktisk lang tid siden, at vi har snakket. Det er den 18. november i dag. Så den her vlog er ligesom over længere tid, fordi den er om hele indretningen. Og nu får I lige en lille update. Det er forresten første gang, jeg vasker tøj i min nye lejlighed i dag. Og jeg har boet her i 18 dage. Så har man altså meget tøj. En update på, hvordan jeg har det her, føler jeg faktisk. Jeg føler mig meget hjemme. Jeg føler, at mit stressniveau er faldet rigtig meget. Men jeg tror, jeg havde brug for at flytte for mig selv, fordi at når jeg er på arbejde, så er jeg rigtig meget på. Så det der med bare at ikke skulle tænke over, at nu rydder jeg mig lige, altså sådan hele tiden tage højde for andre, fordi det skal man jo, når man bor sammen. Det har været godt for mig, synes jeg. Men jeg sover stadig på en enkelt mandsmadras. Her sover jeg. Så er der nogen, der spørger, hvordan det går med datinglivet. Så det er sådan, det er sådan her. Grunden til, at jeg også vlogger lige nu her i dag, det er fordi, at jeg har fået mine sofabord ind ad døren. Dem har jeg glædet mig til at få. Ja, det ser sådan her ud. I får lov til at se, når jeg åbner dem, men det bliver ikke nu, fordi at nu skal jeg på kontoret. Og så faktisk har jeg overvejet at tage den her væg ned, fordi at det rum er ikke særlig stort. Så jeg tænker lidt, at sofaen kommer til at fylde næsten hele det her rum. Det kunne være lækkert at få den ned, men det kunne måske også være lækkert ikke at tage den ned. I må meget gerne kommentere i kommentarfeltet, om jeg skal tage væggen ned, eller om jeg skal lade den blive. Og nu er det på arbejde med mig. Nu har jeg sagt farvel til den enkeltmands madras. Det har jeg virkelig, virkelig glædet mig til. Der er to mænd, der er så gode og kommer og hjælpe mig. Så det tager min madras ud der. Farvel, madras. Nu har jeg en større seng om lidt. Det har jeg virkelig, virkelig glædet mig til. De ringede i morges og sagde, at sengen var her om en time. Der var jeg lige på kontoret, så nu har jeg skyndt mig hjem. Det stod sådan ude for at vente, da jeg kom. Jeg glæder mig til at sove i den i nat. Jeg ligger i min nye seng, og den er altså rigtig god. I får lige også at se den. Der er kæmpe forskel på den her, og så den madras, jeg havde. Se, hvor fin den er. Værelset virker lidt mindre, men der skal heller ikke være andet end en seng her. Nu er det. Jeg skal lige have dato på, fordi den her flytteblok er blevet ret lang. Det er den 9. december. Det vil sige, jeg har boet her i en måned og 9 dage. I dag har jeg fået min sofa, mit fjernsyn, og jeg har to sofabord der. Nu vil jeg bruge aften på at prøve at pakke det her ud. I morgen kommer min far. Han skal hjælpe mig med at hænge fjernsynet op. Og indtil da vil jeg prøve at se, om jeg kan finde ud af sofaen. Jeg håber ikke, den vejer alt for meget. Så når det er klart, så mangler jeg bare gardiner, spejl og sådan nogle ting op på væggen. Og så jeg ved at være på plads, så må jeg lige finde ud af, om jeg skal holde en housewarming. Nå, nu vil jeg gå i gang med at prøve at pakke ud, og jeg har min kusine her i telefonen. Og jeg har faktisk købt sofaen den forkerte vej. Det var meningen, at sofaen skulle være med hjørnet derovre. Jeg kom til at købe den sådan, at det er derovre. Vi håber, at det går. Jeg fik sofaen op, og jeg synes, den er så fin. Ta-da! Og det gør overhovedet ikke noget af det, der var på den forkerte side. Jeg kunne godt finde på at købe en af det samme slags, bare et mindre modul, sådan at den er der, så ligesom bliver lidt en hjørnesofa. Den er godkendt at sidde i. Nu tror jeg, jeg vil sætte de der sofabord sammen. Så har jeg bestilt noget mad, så jeg går bare og hygger herhjemme. Nu har jeg gået i gang med at sætte mine sofabord op. Okay, så skal vi have den der pind her. Gør vi sådan der. Okay. Nå, nu begynder jeg at få mit lille fjernsyns hjørne her. Skal det her fjernsyn på væggen der. Og det er meget fine, de her. Nu har vi den 18. december. Det vil sige, at det er en måned og 18 dage siden, at jeg flyttede herfra. Jeg står lige nu i den gamle lejlighed. Og den er ved at være helt tom i dag. Jona, hun kom med ud og hjælper tømme den. Og vi kan vide, at der var bare lige en lampe og gardiner. Og så kom jeg ud, og så var der faktisk rigtig meget. Jeg mangler lige en sofa på min altan, og så er der nogle af Titus ting. Det får han så lov til at gøre. Nu vinker jeg altså farvel til den her lejlighed. Så mangler jeg bare lige at få det sidste ting på plads i den nye. Og så er det ved at være der. Vel møbler, og tak for hjælpen. Nå, hvad er vi i gang med i dag? Vi skal hænge det her op. Og vi har lige fået den her op. Så gør den bare sådan her. Er det sjovt? Ja. Nu skal vi have spejlet op og hænge. Jeg har lige fået det her op og hænge. Men... Jeg gider ikke have det lille. Jeg kan have det der.
Jeg tror ikke, jeg bliver populær. For bare? Jeg gider ikke have det der. Jeg tager den ned igen og tager det andet spejl op. Prøv at blive nødt. Nej. Stop mig nu, I så. Det kan jeg. Nu vil jeg gerne til at tage spejlet ned. Jeg vil gerne have det der. Det var han ikke enig i. Det er helt glad over det her runde skal. Hold over vasken, så ser vi lige, hvordan det ser ud. Nå, det er han ikke enig i. Nu tænker jeg, at det er på tid, at jeg får afsluttet den her vlog. Nu er det både lang tid siden, jeg flyttede. Jeg har boet her ret længe. Og jeg er faktisk ved at komme på plads. Så jeg tænker lige, at jeg rydder det her rum op på en genbrugsseng med de sidste ting der. Nede i kælderen med det andet. Det er en ting, jeg har udskudt, fordi jeg synes simpelthen, at der er så uhyggeligt dernede. Jeg tager lige jer med, så kan jeg se, hvad jeg mener. Jeg skriver altid til min inden, når jeg skal ned. Jeg går ned i kælderrum nu, bare så du ved det. Og så synes jeg, at det skal have en rundvisning af min lejlighed. Okay, nu står jeg inde i min stue, og som vi kan se, er der en masse rod her. Det der skal ned i det der rum, der skal den kuffert også. Men nogle af de lamper der, og det der spejl der, det skal gå ned genbrug. Og så har jeg købt sådan en kæmpe battle rope, eller jeg har fået det, jeg sponsoreret Bodylab, så reklame. Men jeg ved ikke helt, hvorfor jeg har gjort det, fordi når jeg bor i en mini lejlighed, hvordan skal jeg kunne bruge sådan en kæmpe battle rope? Jeg ved ikke, hvad jeg har tænkt der. Det kan være, at jeg skal tage det med i min fars sommerhus måske. Alle de her ting, de skal ned i kælderrummet. Jeg vælger lige at gemme mit klaver. Det kan være, at eller keyboard, det kan være, at jeg får brugt det. Bum, bum, bum. Okay, det her er, kender det, der man altid lige kigger bag sig til siden. Og se, så ligner det bare. Det ligner bare sådan nogle fængsler. Her har vi mit. Er det bare mig, der er virkelig sådan en bankerøv, eller kan jeg godt forstå, hvad jeg mener? Skal vi ja eller nej? Nå, okay. Jeg overlevede første omgang. Jeg ved ikke engang, hvad det er, jeg er bange for. Fordi det er ikke edderkop, så jeg ved, at det er for mange. Jeg tror ikke, det er mennesker. Jeg er bange for mennesker. Hvad skal det gøre mig? Jeg tror faktisk bare, det er så lidt Claus, fordi der er så lille, og der er ikke nogen vinduer, og der er lavt til loftet. Nu går jeg ved regnen. Jeg slukker kameraet, og så skynder jeg mig lige for resten ned, og så kan vi gå op i genbrug med det andet. Nu er jeg færdig med at bære alting nedenunder. Har stablet alle de ting, der skal i genbrug. Og jeg tænker at finde en Chanel. Vi tager den der reserver. Okay. Jeg har fået en bil. 7 minutter går derhen. Jeg har fundet bil. Yay! Der ligger en bøde der. Og en der. Gå videre, hvem der betaler sådan nogen der, når det er en lejebil. Det er i hvert fald ikke mig. Nu kører vi lige over til mig igen. Og så får jeg alle de ting ind, der skal på genbrug. Og så håber jeg i hvert fald, at jeg kan komme af med alting. Så kører vi. Det er altid lidt spændende med de her Chanel, om man lige kan finde ud af at få lyser der. Og man kan finde ud af at starte den og køre den. Det her automatisk gear. Faktisk bedre lige manuel. Vi prøver det her. Det skal i D. Er der hvad? Nå, parkeringsnav. Nej. Yes. Så er det drive. Så kører vi. Nej. Det var ikke så smart. Nej, nej, nej. Nej, nu skal jeg nu skal jeg virkelig hurtigt og parkeringsbøden væk. Okay, det er lidt kaos det her. Jeg bliver nok blevet så slukket med kamera. Nu har jeg lige været hjemme, og jeg har fulgt bilen med spejl og lamper og natbord og de her ting. Så nu tænker jeg det, at vi kører over og afleverer det. Jeg håber, at der er nogen andre, der kan få glæde af det. Og nu må jeg ikke crashe her. Så, jeg klarer den. Og der står cykler og venter på mig. Og mange cykler der. Det er dejligt. Jeg kan altid lige smile til dem. Så! Nu kører jeg også ud. Ja. Sorry. Okay, kør den der vej, er det det? Åh, stress. Det kan jeg nok ikke. Jeg må lige læse op på færdselsreglerne. Jeg kan faktisk ikke forstå, hvorfor jeg ikke kunne køre der. Okay, det blev lidt kaotisk i bilen der. Jeg fandt genbrugsstedet. Jeg fik afleveret tingene. Og han blev mega glad, ham mand, der stod der. Så er der nogen, der kan få mine ting. Jeg får en lejlighed, der ikke er lige så bumpet. Så det er win-win. Nu går jeg lige hjem. Prøv at se, hvor smukt her. Nu skal jeg lige hjem, og så får jeg lige en rundvisning i lejligheden. Så skal jeg have noget med. Jeg er dødssulten. Nu er jeg hjemme. Jeg har lige fået en kaffe, og jeg tænker, at nu skal jeg vise jer rundt. Så er vi faktisk kommet til vejs ende. Her er trapperne. Jeg er kommet ind. Der er mine sko. Så kommer vi ind i mit køkken, hvor jeg har det, der er en indbygget kaffemaskine, men den virker ikke endnu. Og så har jeg min køkkenø, som jeg er mega glad for. Og så går vi ind til mit... Det ser sådan her ud. Der har jeg mit daglige ting, som produkter, makeup. Nogle klude. Her er mit værelse. Der er ikke så meget andet end min seng,
lampe fra IKEA, skab, der var her indbygget, og Scopo Fitness Shaker. Ja, ja. Der ligger min lampe, som skal op i køkkenet på et tidspunkt. Den ligger bare derindtil, at jeg lige har fået en længere ledning. Så er vi igen her. Spisebord. Der sidder jeg lige og arbejder lidt. Plante. Og det der har jeg faktisk selv malet. Her er min altan, hvor jeg har en større stol dernede. Og så et lille bord med to stole her bagved døren. Og this is my stue. Og fjernsyn. Og støvsuger. Det her var lille rundtur. Så tror jeg, at vi er kommet til at slutte den her flyttevlog. Jeg håber, at I kunne lide den. I må meget gerne like og subscribe. Jeg skal løbe med at sige, at jeg kan godt mærke. Jeg glæder mig til, at vi ses igen i næste video. Hej hej!